Hvad så alle sammen? Velkommen til. Hvad skal der ske? Fuck mine ører, mand. Velkommen til, Waller. Velkommen Yes, til. sir. Velkommen Se til. jer igen, gutter. En hel uge er passeret. En hel uge, faktisk. Nye tanker, Nye idéer. Til hvad? nye muligheder. Jeg havde en sindssyg diskussion tidligere i dag. Faktisk, apropos det, vi talte sidste gang. I forhold til, med nogle kollegaer, i forhold til om Hvis det kort. er det der, nej, bror. bare lige kort, du ved, om mændene i forhold til, at man skal give på første date. Så Giv hvad? lad os sige en drink eller noget mad på første date. Nå, Så siger min kollega, hvis jeg giver første drik, så forventer jeg også, at hun giver drink nummer 2. Ja, ja. Var ham der er den ord, ikke? Det er endnu, bror. Ja, jeg tænkte det nok. Og selv, du ved, pigerne, der var der, vi var flere til stede. Alle pigerne var enige i det, jeg sagde. Bro, der var At 2 så- piger lavet for det tidspunkt, der var 10. Jamen, der var flere tidligere, da vi diskuterede det. Men han blev ved med at påstå, at Jeg har et spørgsmål så. han har forventninger om, at drink nummer 2, Okay. den skal banaten give. Okay. Respekt. Jeg har et spørgsmål. Hvis hun tilbyder at betale anden gang, siger I så ja eller nej? Nej. Same. Jeg siger, Hvis hun tilbyder, jeg siger, det er pænt, så at tager jeg sgu da imod, bror. Why not? Er det ikke rigtigt? Ja. Er det ikke rigtigt? Ja, jeg tænker også det samme. Det er straffespark, bro. Nej, nej, Ja. Hvad mener du? Ja, Hvis en flot pige, og hun også betaler, bro, ja. så har jeg ramt den jo. Det betyder, hun er investeret. Ja, men du ved, det er fair nok, hun siger det. Bro, det er Helt tanken, respekt, der det er tæller. fedt. Tanken tæller, men Ja. jeg vil sige til hende, nej tak. Det er samme her. Tag samme mit her. kort, værsgo godt. Er det fordi, du føler dig mindre mandig, eller hvad? Nej, men du ved, det er Bro, bare... det er en mands pligt at forsørge. Og kan du se? Han siger en mands pligt. Ja. Det er det. Det er fordi, det er den kultur, du har. Det er det. Og det er faktisk også Forstår noget af det, vi skal ind på med alt det her med bryllup og sådan noget, ja. Lige præcis. Okay. Lad os komme videre. Sygt. Lad os komme Ja, videre. altså, Jeg er siger... stadig i chok over, at du vil sige ja tak til drink nummer 2 Hvorfor? på en date. Ja, hvorfor? Første date. bro. Jeg tager den første, anden og Ja, tredje, selvfølgelig. bror. Indtil hun Ja. tænker, okay, Ahmed, hvad hedder det? Er det ikke lige fint, at tage lige Præcis. punkten frem? Og det er der, jeg siger, at den ligger i bilen. Det er der, han siger, hans nem idé er blokeret, eller mit idé. Ja. Nå, Mo, du nævnte et emne. Hvad hedder det? Jamen, i dag, der skal vi snakke om bryllup, fordi vi alle sammen er ved at nå en alder, hvor man burde være gift, ifølge statistikkerne, tror jeg. Eller i hvert fald ikke ifølge statistikkerne, men ifølge generelt, hvad hedder det, idéer og generelt tanker, man har i forhold til, når man er ved at fylde 30. Ved du hvad, jeg undersøger faktisk lige, hvad statistikken siger. Jeg ved, hvad Den bare statistikken fortsæt. siger. Hvad siger den? Hvad siger den? Hver anden person er single, så er det jo fedt, du faktisk ikke kan fange, bro. True. Bare skid mig under bussen, hva'? jeg slår af. Han blev skudt. Han sagde true, så der. Ja. Okay. Men, Okay. Listen. I Danmark, danske brudepar, de gifter sig i en højere alder. Den er faktisk 37,4 år for kvinder, og 39,8 år for mænd i gennemsnit. Hvad så du, 39? 39 for mænd i gennemsnit. så har vi Det er masser af der, de tid. bliver gift. Så har vi sgu en masse tid på museum. Ja, hvorfor er det, I stresser, mand? På musen. Bror, jeg vil heller ikke være ham der. Sæt fra 9 år til at komme ind på musen. Bror, det 9. år, hvis pikkeren en 19-årig siger til dig, det er ikke i aften. Hvad sker der så? Det er et godt spørgsmål. Jeg kender godt svaret. Så tager jeg bare hjem. Det er der en, der siger. Så tager jeg bare hjem. Det er gave. Det er også, den er kendt for. Bare til hjem. Okay, men hvad sagde du egentlig? Du sagde 39 for mænd og 37 for kvinder. Ja. Ja, har I tænkt over at blive gift? Har I tænkt over at finde jer en og slå jer ned? Eller er det bare single-livet, der rykker? Fordi han sagde, var det ikke der sagde, at hver anden person er single, og vi er fucking 4 herinde, og vi er alle sammen single. Hvad skal der ske? Bror, det er ikke, jeg tror ikke, altså nu snakker jeg for mig selv, det handler måske ikke så meget om, at jeg ikke vil giftes. Det er fordi, jeg ikke kan giftes, økonomisk-mæssige årsager. Og in this economy. Ja. Okay. Hvad koster det, bro? Brud, ring, Ja, men alt, igen, bro. men der er flere ting i det, fordi personligt, jeg vil ikke holde sådan, du ved, bryllup med 500 gæster. Mm. Nu havde jeg selv en bekendt, jeg har, som holdt et bryllup. Nærmeste familie på et slot. Ja. Vi var 30 mennesker. Det var sindssygt. Vidunderligt. Det hele, alt var som det skulle. Ikke for mange mennesker. Du kender dem alle sammen, som er til stede. Så det er også sådan noget af det, jeg hellere vil... Ja, men lad os se, hvad morfar siger til det. De vil sige det samme. Ja, bror, du ved, jeg De har... vil sige det samme. Det der, du siger, ikke også? Nu har jeg jo været gift før. Ja. Jeg har haft præcis den der fight der. Ja. Og jeg tabte den. Du ved, jeg tænkte også sådan her, til mit bryllup, der skal ikke være mere end maks 60-70 mennesker. Du ved, nærmeste... Nej. Du ved, det endte med, at... Hvad var det? Kræfter med hele Odense skulle med. Oh my.
Hvor mange var I så? Der var mange. I hvert fald 300, hvis ikke 400. Men det kommer jeg ikke til. Okay, nu ved alle seerne, at du får så okay. Jamen, det er det. Er du fra Odense, eller blev du bare holdt i Odense? Jeg bliver bare holdt i Odense. Okay, så han er ikke fra Det er Odense. lidt, Nå, det er lidt okay. billigere der. Nå, okay. Godt nok. Men ærligt, det var jeg personligt. Men okay, Og ved du hvad, jeg bestemmer til mit eget bryllup, så who cares, hvad forældrene siger i forhold til det. okay, din oprindelse, hvad er det helt præcist? Albansk. Albansk, ikke? Mm. Så hvordan fungerer et albansk bryllup, hvis du lige skulle fortælle det til seerne? Det er, jeg tror, det er meget ligesom dem, I oplever herhjemme. Nej, for de somalisk shit goes down. Ja, det gør det også. Ja. Altså, du ved, til albanske bryllupper efter klokken 8-9, så bliver flaskerne hævet op på bordet, og folk begynder at drikke, og der er ikke så meget i forhold til den del. Nå, okay, det er ikke så meget det, der sker i somaliske Du ved, bryllupper. så fester man danser, man Det er har det Shani, der sjovt. rykkes op, bro. Ja. Og jeg skal lige høre den der somaliske bryllup også. Det der med de fester til 7 om morgenen der. På morgenfester det hele. Ja. Altså personligt, der har jeg ikke været med til særlig mange bryllupper, altså selv. Men jo, jeg har jo været med til en, men der blev jeg allerede smidt ud klokken 7, tror jeg blev smidt ud. Hvorfor blev du smidt ud? Ja, jeg blev smidt ud. Det var sådan, mændene, de skal smutte, og så tænker jeg, okay, hvad der fanden. Nå, der var sådan en der. Der var Ja, sådan, jeg at det blev var fuldt lagt- fordelt. Der blev lagt sådan en movie på mig, og så tænker jeg, okay, fint, jeg tager bare hjem. Bror, jeg har været til somaliske bryllup, Hvordan er de? hvor shit goes down. Hvor folk først kommer ind sådan 22-30-agtigt. Wow. Ja, til 6 om morgenen. Ja. Og så er det bare, du ved, alt det der afrobeats, der kører og sådan nogle ting. Og altså, folk er brutale. Der bliver lavet, et dansegulv, hvor folk hopper ind. Og så bare buzzer og move og så videre. Til 6 om morgenen, så går de Men ud. hvorfor, bror? Hvorfor til 6 om morgenen? Altså, Men hvorfor så Men sent det gør det overhovedet? også, til albansk, bro. Det er det samme. Det er jo- Albansk, men danser bare meget mere kædedans, og ikke har så meget freestyle, ligesom I danser meget mere freestyle. Ja. Der er ikke blondiner og brunetter til albanske bryllup. Ikke som udgangspunkt. Jo, Okay. nu, du ved, dem, der bliver holdt i Danmark, så er der Mm. også dansk musik til, men hvis det er i Kosovo, der bliver bare spillet albansk folkemusik derude af. Men altså, Det kan jo noget. lad os forholde os til Danmark. Jeg har kun været til 2 bryllupper i Danmark. Ja. Og det ene var palæstinensisk, meget klassisk, Mm. hvor der ikke er så meget kædedans. Det er mere det der, hvor der bare er en klump, Ja. hvor man danser. Og der blev vi til klokken sent, og lige ude i bilerne nogle gange, lige at få friske forsyninger. I bilen. Du er nødt til at fortælle den der. Det er fordi- ikke alt, der ved, hvad Det er ikke alle, der ved, hvad det Nej. betyder at tage ud i bilen. Det at tage ud i bilen, det er 5 shababs. Gå ud i en bil. Der ligger en flaske vand derude. Ja. Og så blander man den med noget Fanta. Er det russisk vand? Fanta with Tror no jeg, ice. det Og Okay. lidt russisk vand. Okay. Ja. Og så går man selvfølgelig ind igen. Efter man lige har fået et glas. Okay. 100%. Det er ikke altid, at du må drikke derinde. Jo. Hvad hedder det? Lige Ja. præcis. Ja, okay. Du ved, der er nogen, der gemmer det under bordene. Der er nogen i bilerne. Ja. Det er meget skiftevis. Men kan man ikke så se på jer, I er jo fuld woozy. Bro, der er ikke nogen, der har set os drikke, bro. Måske er vi bare sådan der. Who knows? Ja, men... Det er fordi, du kender alle til tror godt- brylluppet, jo. ja. Du tror kender godt, ikke alle folk, til de ved det. brylluppet. Ja, men jeg ved også det godt. godt. Ja, Men man i kan det godt mindste lugte bare det. for at vise den der respekt, du ved. Lige Ja. præcis. Så drikker man udenfor, man tager Ja. ikke med indenfor. Ja. Lige præcis. Altså, du ved også godt, det sker også til somaliske bryllupper. Du ved. De skal lige give mig et kram eller et eller andet, så Ja. skal de lugte den. Det er også Men kritisk. det der er kæmpe forskel, tror jeg, fra mange andre kulturer i forhold til albansk. Fordi vi buser bare derinde alle sammen. Ja. Nå, ja. alle er i parkeringen, ja. Nej, Alle inde i bilen. Ind i salen. Ind i Dem salen. der, de tager det med ind. Ja. Vi buser ind i salen, bro. Jeg griner, der er bare sådan 5 mennesker derinde i salen. Bror, bilen er parkeret inde i dansegulvet. Alle går over til bilen. Bro. Ja, der er bare tænder i bilen. Ja, bro. Ja, så du ved, det er noget andet i forhold til albansk. Du Ja. ved, vi er mere large i forhold til alkohol. Ja. Til Okay. vores bryllupper. Okay, men hvad hedder det? Jeg kan huske på et tidspunkt, så var jeg til bryllup. Der er en af mine venner, han holdt bryllup. Og så Adam, han siger, hvad bror, inviter lige nogle flere piger, siger han til mig. Ind i brylluppet. Kan du ikke lige invitere nogle flere piger? Ja, er det rigtigt? Til bryllupper. Til brylluppet. Man kan gå ind på Hinge, ja. Prøv at activate. Han siger, Bryllup. han lige nogle flere piger, bror. Bryllupsfest. Der er jo nogen, du ved, de tilbyder service, hvor du kan lege nogle gæster, hvis du kan nok til dit bryllup. Er det rigtigt? Ja, det er true shit, det der. Seriøst? Jeg sværger for alt. Jeg har set det, altså, hvor du kan hyre mennesker til at Ja. komme og pretend to be your friends. What? Ja. Hvordan er det muligt, det der? Der er penge i det, du ved. Hvis der er Folk, de er penge nok, ligeglade. Ja, det er working for the ugly dollar. Det er ligesom, lad os sige, jeg giver jer 1 million for at lade som om I er min bodyguard. Ja. Selvfølgelig, I lader som om I er min bodyguard. Men stadigvæk, jeg vil ikke være akavet. De må holde sådan en generalprøve eller et eller andet. Ej, det ved jeg sgu ikke.
Nej, jeg mener, der er sgu ikke nogen, der holder generalprøve til bryllup. Ja, De har nok et bryllup i forvejen. Nej, jeg mener bare for dem, de mennesker, der er fake friends. Du ved, der er sådan en skuespillerforening, whatever, de leger, du kan åbenbart lege en skuespiller til at være din plus one til bryllupper nu. Eller bare til, du ved... I Danmark, eller? I Danmark. Altså, her i Danmark, der kan du lege en til at være med til, som plus one til, hvad end det nu er. Så man fradrag for det der, så. Håndværkerfradrag. Og nu er vi alle sammen skuespillere. Sure, jeg kan ikke komme næste uge, men jeg er booket i Næstved, jeg er booket i Køge 2 timer senere. Ja. Jeg har bare set sådan nogle memes, hvor folk lader som om du er ens kæreste, Ja. og så siger han, der er sølvpakken, guldpakken og den der platinpakke. Ja. Guldpakken, jeg hilser lige, du ved, eller ja, og så den næste pakke, så er det, jeg spiser lige mad med. Og så den helt store, så kysser jeg også dig og sådan nogle ting. Og så er det folk, der ikke har råd til det. Så pigen prøver måske at kysse, så siger han, hey, du har ikke købt den der pakke. På beløbet. Ja, men ærligt, hvad har du gjort, hvis nu du var blevet lejet som en plus one, og så lige pludselig hun går og laver den der på? Altså, når hun prøver at kramme mig. Nej, prøv at kysse dig jo. Var det en del af budgettet? Nej. Så jeg lukker den der. Hvor er det forretning jo? Ja, men så laver du rav til arrangementet. Ej, hvis hun er fucking lækker. Lige præcis. Hvad gør du? Ja. Hvis hun er bare en hottie, en baddie, Ja. hvad gør du så? Men tror du, en baddie har svært ved at skaffe en plus en? Lad os nu bare antage, at alle drenge er sådan... I en perfekt verden. Nej, alle... Jeg har læst et sted, at der er nogle kvinder, der påstår, at de er så lækre, at der er ikke nogen drenge, der tør at komme op til dem. Ja, men bror, det er den største løgn, jeg nogensinde har hørt. Ja. Ja, bror, det har jeg hørt den så mange gange. Jeg har hørt kvinder sige, at det er nemt at få mænd. Men jeg har aldrig hørt den der før. Jo. Bror, der er mange piger, der går rundt og siger, men det er så fedt, du kommer op til mig. Der er aldrig nogen, der kommer op til mig, og så er de... Og så er de du bare... gør det meget, Ja? Hvad? Hvad sagde han? Du gør det meget, ja? Han taler erfaring. Men okay, lad os gå tilbage igen. Lad os antage, she was a piff thing. Hvad så? Er det forretning? Fornøjelse eller forretning? Jeg ved allerede, hvad svaret er, men jeg vil gerne høre det. Når du jeg spørger dig, ja. Shit, han sætter mig direkte i the hot seat. Jamen, så tror jeg havde glemt forretningen ret hurtigt. Hvor du kan ikke tjene penge så jo? Bro, what tjene penge, bro? Jeg tror, jeg havde gået konkurs den første dag. Hvem er konkursbegæring. Altså, jeg tænker, du ved, du er banatten af madbilletten her, jo. Ja. Så du får en gratis madbillet, plus en kiss, bror. Hvem fuck takker nej? Er man helt væk, eller hvad? Jamen, lad os nu antage... Det er jo fordi alle andre ser, du ved, alle andre eventuelle kunder, du senere har, finder ud af, at du har kysset med hende, jo. Nå, men lad os nu sige, at det ikke var en del af den ordning, men du har alligevel kysset med hende, fordi at du synes, hun var hot like that. Ja. Og så inviterede hun dig videre. Ja, fint. Men er det så overarbejdstimer, vi er ude i nu? Nej. Økonomisk mæssigt? Eller stopper den bare her? Der er jo business. Det er det, hun har betalt for. Ja. Og så kan der komme noget pleasure efter. Ja, okay. Og så må man, du ved, det er en vekselvirkning imellem. Hvad vil man, og hvad har man lyst til? Ja. Så det er mere, du ved, det kan også være en benat, hvor du tænker, okay, hun er ikke min type. Jamen, så siger du, så tager du en streg i sanden og siger, det er ikke noget for mig. Men hvis det er en benat, du synes, der er varm, så selvfølgelig, du lægger en lille kiss i, bro. Okay, lad os se, at du godt kan lide hende så efterfølgende, ikke? Nu har jeg set et par dage, og nu er det regningen, der skal faktureres. Ja. Sender du stadig regningen til adressen? Lige på, bro. For den der dag Lige der? på, bro. Ja. Lige på. Hvad gør du? Sender du regningen for den dag? Er du sindssyg? Jeg sender 2 regninger, bro. Invoice. Jeg sender 2 regninger, men er du sindssyg, mand? Med rykkergebyr endda. Men spørgsmålet er, det rigtige spørgsmål er så, er man en escort så? Det har tænkt lige det samme, ved ja, du det? ikke? Jeg tænkte præcis det samme. Der er du jo. Basically. Nej, du har åbnet et CVR-virksomhed. Enkeltmandsvirksomhed. Og så... Det er ikke kun, når det er et team, forstår du, Sport, det hvor du udlejer dine services. Præcis. Ja, jamen, og er du så ikke også en escort, hvis du er fodboldspiller? Eller hvis du er på arbejde? Nej, som fodboldspiller. Fodboldspiller, det er deres krop, de bruger jo. Det er ikke helt det samme. Jamen, hvad er forskellen? Okay. Nej, men det her, det er jo, du skal tænke på, du sagde jo kys jo, det er jo en seksuel ydelse. Forstår du, hvad jeg mener? Jamen, hvis ikke de har købt den ydelse, du ved. Jamen, kys ikke chef. Jamen, hvis de har købt ydelsen til, at de bare skal være der. Ja. Så jeg har betalt for, at du skal komme og være til mit bryllup. Eller til et af mine venners bryllup, som min plus one. Ja. Og du har betalt, eller jeg har betalt for ydelsen, hvor i at
der ikke er noget kissy eller noget. Du skal bare være der, du skal være hyggelig. Det er silver. Det er silver package, man har købt, uden kissy. Men der er du så til udelukkende, tilbyder du din ydelse udelukkende kun til kvinder? Ja, selvfølgelig. Hvad mener du? Det skal du skrive i din virksomhed jo. Hvad så hvis Torben på 57 har sagt, jeg lægger til laks, bare være min plus one i en time? Siger nej tak. Okay. Hvor det skal være ligesom Airbnb, du skal kunne se tilbud. Du skal acceptere tilbudene, sige jo. ja og nej til dem, Men det er lidt ligesom arbejde, jo, som man også er skort på arbejde, fordi der er nogle steder, jeg ikke gider arbejde, der er nogle steder, jeg gerne vil arbejde, der hvor jeg arbejder. Ja, det er ikke det samme. Det er det samme, jeg får bare løn bare for at være der. Nej. Du ved, og mig, du ved, de har bare givet mig lønpackage, som er silver package, bro. Og så der går jeg op. Nej, fordi du skal tænke på, som du selv Hvis de siger, giver du mig gør en det. guld package, Ja, men du skal tænke på, at du gør det jo kun for kvinder, som du selv sagde jo. Der står der med nu. Ja. Så det er definitionen jo. Så hvis det var til begge køn, så havde det ikke været Jamen, der er eksport, også jo. nogle fodboldspillere, de vil kun spille for Barca, bro. De gider ikke spille for Real, hvilket er meget forståeligt. Ja, altså de... heller ikke sådan, bro. Rolig nu, bro. Heller ikke så, jeg er heller ikke sådan, bro. Men hvad hedder det... Take a touch, bro. Take a touch. Ja, men hvad hedder det? Men det er der jo... Det er der er grænsen jo. Grænsen er, at hvis du kun tager til kvindelige arrangementer, eller tager til arrangementer med en kvinde, så er det escort. Hvis du gør det til begge køn, så er det ikke escort. Så er det måske ligesom arbejde. Det er det samme, bare til begge køn, så jo. Nej, Så er man bare biseksuel, bro. Nej, du behøver ikke at være biseksuel. Eller andre seksualiteter. Det er jo forretning for dig jo. Ja, præcis. Jamen, hvorfor er det så ikke forretning, hvis det kun er med kvinder? Det er ligesom, hvad er det, der gør ligesom, forskellen i det? Nej, men jeg siger det er forretning, men jeg siger bare, det er escort. Det er Jamen, service. Plus, du diskriminerer os helt vildt, bro. Du skal stadig... Jamen, hvorfor er det ikke det samme med mænd så? Hvorfor er det ikke i skort, hvis der også er mænd involveret? Okay, lad os sige, du var håndværker. Ja. Og din ydelse er kun at hjælpe kvinder som håndværker. Mm. Så diskriminerer du sgu da også. Jamen, det er ikke ens betydning med, at det er skort. Nej, jeg har ikke sagt, det er escort. Jeg siger bare, at nu er du diskriminerende. Ja, Nå, jeg vil bare være escort. diskriminerende over for mænd i det scenarie, men sådan er det bare. Men det har ikke noget med, at det betyder, at jeg er skort eller ej. Hvad siger du, Sef? Synes du ikke, det lyder som escort, det der? Jo. Sef, er du ikke enig med mig? Nej, bro, jeg er mere til Mos side. Så hvis du siger, hvis du synes, at hvis man tilbyder det til både mænd og kvinder, så er man ikke escort. Nej. Præcis. Så er det forretning. Men okay, så lad os sige, alle gange, I tilbyder både til mænd og kvinder. Der har jeg ikke sagt. Nå, lad os gøre det. Lad os sige det sådan. Til mænd og kvinder. Men I vil kun kysse på kvinderne. Er I så halv escort? Nej, der har vi ikke sagt. Nej, men det er der, vi igen sagde, at så længe, for eksempel når du kysser, så er du 100% escort. Men det var bare en gråzone, når den hvad hedder det... Når det kun er til den køn. Ja, præcis, så er det så lidt, du ved, en zone, man ikke lige kan definere. Men hvis det er til begge køn, så siger I, at det ikke er escort. Nej, med mindre du begynder at kysse. Men du kan ikke definere det bare med mindre du begynder at kysse. Enten er det det Jo, ene, eller så er for det det er andet. seksuel ydelse, du går ind i. Okay, så en kvinde, hvis, lad os sige, jeg går ind på et eller andet escort hjemmeside, og bestiller en kvinde til kun at tage ud og spise med mig. Ja. Ja, fuck, det er sørgeligt, jo. Nej, men det er der nogle mænd, der gør jo. Det er det, der er sygt jo. Der er nogle mænd, der gør det ikke. Ja, men det er rigtigt. Er det så er det ikke escort, eller hvad? Jo, det er stadig escort. Der er ikke nogen seksuelle ydelse, så i jeres holdning, jeres formuleringer. Nej, men Jo, det- der, så kommer noget der er intimt. mand til kvinde. Eller, der kommer noget intimt. Nej, hør. Der Du er kan mand... sagtens tale intimt med en anden. Ja, men så har jeg et spørgsmål til dig, egentlig. Ja. Hvorfor bestiller vedkommende så ikke en mand i stedet for en kvinde? Hvem bror, er mand. vedkommende? Er det en kvinde, eller er det en mand, Nej, vi hvis taler en om? mand, altså en Torben, mand bestiller lad en os sige kvinde, Torben. Ja. han bestiller en kvinde til at spise med ham, forstår du? Mm. Hvorfor bestiller han en kvinde og ikke en mand? Jamen, der er der sikkert nogle mænd, der også bestiller mænd. Ja, men jeg mener bare, at så længe at du bestiller en kvinde, så er det jo, så er der noget Men der, pleasure. der findes også homoer, bro. Gør der det? Og de inviterer bare en mand ud, jo. Så du ved, så det er Jamen, ikke escort. så er det også Ja. escort, jo. Ja, præcis. Ja. Ja, så I siger, når det er til begge køn, så er det escort. Ja. Ja. Ja, men når jeg lyttede til den her podcast efter, I sagde det modsatte lige før. Nej, jeg sagde, Det der var hør. sjovt. Nej, men lad Fortæl mig mig. definere. Nej, det har Nej. du sgu ikke sagt. Har de ikke lige ændret holdning? Nej. Så fortæl dem lige. Nej, bro, de har ikke ændret holdning. Okay, Bro. så vent til I hører det. Nej, men hør. Nej, men det jeg prøver at sige til dig, det er, at hvis du har en ydelse, Ja, som du tilbyder begge køn, Ja. så er der ikke noget, du ved, seksuelt over det. Forretning boomer bare så. Ja, præcis. Så er det bare forretning. jamen jeg forstår. Men lige så snart, at det kun er over for kvinder, så er det jo escort. Men, men basically. hør, du tilbyder for begge, Ja, mænd og kvinder. ja, så Ja. er det forretning. Men kvinderne vil du gerne kysse på os. Nå, så er det seksuelt. Ja, så er det escort jo, hvis det er seksuelt. Men du gør det samme for mændene, du gider bare ikke kysse med dem.
Nu trækker han den langt. Nej, Ja, du trækker den meget Nu langt. trækker han den meget langt ud. Jeg tegner grænser op. Nej, jeg siger, hvis det Meget er... firkantet. Det vi siger, det er, Ja. hvis det er til begge køn, så er det Ja. en gråzone. Men hvis det er kun til den ene køn, du vælger at kysse på, Ja. the female, så er det 100% escort. Præcis. Så Jamen, længe... escort, det er enten, der er enten offside, eller så er man onside. Okay. Nej, jamen, der er det- også men det er var også- nogle gange på. Ja, Ja. men VAR, den dømmer enten offside eller onside. Jeg ved det. Enten er det det ene eller det andet. Og man kan ikke sige, at fordi du tager ud med nogle shababs, han har lige købt dig til et bryllup, så er det ikke escort. Du får en ydelse for det jo. For at være der. Nej, ikke. Det Du er får bare... en ydelse, bro. De Ja, okay. betaler. Okay, så det kommer an på din seksuelle, Orientering. Ja, præcis. Så det er det, der afgør, om det er escort Det er det, der eller er ej. afgørende. Hvad vil du kalde for din virksomhed, hvis det var? Min virksomhed. Ja. Iconic. Dem, der kender. APS. Iconic APS. TTV. Hvem er dig, Hvad Sef? vil det? Så for kun. Jeg får kun TTV. Hvad betyder det? Jeg har ikke tænkt på det. Jeg har ikke tænkt på det. Ej, det Hvad vil du? var- Det er en... Mit? Jeg havde kaldt den for Fruit Punch Poppy and Company. Sindssygt navn. Og hvad havde Mo kaldt den, Sef? Hvad? Jeg har kaldt den business. Nej, du havde kaldt den You Dig That. Shit. Ja, det havde jeg sgu ikke været det. Men tilbage på sporet, dreng. Det her, det var en vanvittig tangent, vi røg ud af. Ja, så jeg er nogenlunde derinde jo. Men okay. Men bare lige kort tilbage på sporet i forhold til Bryllupper, var det? bryllupper. Ja. Hvor mange penge skal der bruges på et bryllup? Til jeres eget bryllup. Hvor Okay, meget forventer I? hvad er din grænse? Hvad er din smertegrænse? Det har vi faktisk ikke så meget i albansk kultur. Hvad hedder det egentlig på dansk? Egentlig? Medgift. Medgift, ja. ja. Hvad er det medgift? Ja. Okay, men hvis nu det var... Lad os sige, du Hvis mødte det var? en kvinde, der gerne ville have det. Så skal jeg til at snakke om mine økonomiske forhold. Nej, bare sådan åben, du ved. Jeg prøver at skatte de lytter med. Oj, på den jeg her. tror Skat også, det vil- handler om, Ved du hvad hvad? du kan give. Lige præcis, jo. Det, Så det er det, der er afgørende for... det skal ikke være afgørende for, om man bliver gift med en. Kan du følge mig? Mm. Men hvad du kan give, det er det, du kan give. Lige præcis. Måske 20 kameler eller andet. 20 Det er en dyr regning, mand. Ja, bror. Ja. Jeg ved godt, hvad en kamel koster for. Hvor skulle du også skaffe en kamel, hvis det var? Man, hold kæft, man. Det kan jo hurtigt ned i Saudi, bror. Jamen, bare i København. Eller i Aarhus. Få den importeret fra Saudi. Importeret. Ja, Han er Sådan en levende kamel. ja. Bare ind i sådan... Bare 20 af dem. Eller en, Ind i fragtfly. Vi har Mr. Supply Chain herovre. Han sørger for forsyningskæden, SF. Men ved du, hvad jeg altid har tænkt? Eller hvad er der nogen, du vil sige? Sef? Nej, fortæl. Okay, men en ting, jeg altid har tænkt, det er faktisk, at økonomien, det kommer egentlig ikke an på manden. Og det kommer faktisk mere an på kvinden, for at være ærlig. Fordi at finder du dig en dyr kvinde, så regner du med, at du lægger et dyrt bryllup til folk. Forstår du, hvad jeg mener? Finder du dig en kvinde, som er... Men igen, der er 2 typer kvinder. Der er... Jeg skal selv sige noget crazy nu. Der er 2 typer... Der er 2 typer kvinder. Der er den ene, hun gør dig hjemløs, og den anden, hun laver dig om til en superstar. Ja. Og det er rigtigt. Fordi at de der gerne vil gøre mænd hjemløse, det er de der kvinder, som er pissedyr i drift. men det ved du allerede på forhånd jo. Ja, Allerede men det er første det. date jo. Ja, men det kommer an på, hvad du har lagt af bars til hende jo. Og så, hvis du går rundt og siger, jamen jeg ejer hele København og sådan noget, så regner hun jo med, at... Hvilket alle københavner gør. Ja, præcis. Og det er det, der er problemet også i København. Men så regner hun selvfølgelig også med, at du betaler noget, der er i øjefaldene. Okay, du vil ikke være de der typer, der gaslighter. Og... Altså, jeg kan godt finde på at sige, hvis hun siger for mange penge, siger jeg, det har jeg sgu ikke lyst til, jeg gider giftes med dig. Det kan jeg sgu godt finde på at sige. Også hvis det er en, du elsker rigtig højt. Ja, ja. Hvis han ikke har økonomien, så har han økonomien. Ja, bror. men du ved, kærlighed gør sig ikke op i penge, shababs. Det burde det ikke. Nej, det gør det men det er det igen, jeg siger, at du ved, jeg kommer selvfølgelig med det, jeg gerne selv vil betale, og så, Ja. hvis hun ikke er enig, så fuck af. Ja, jeg er enig. Der er jeg enig, jo. Der er ikke så meget der. Jeg har sådan en anden holdning. Hvis du bliver gift med en kvinde, så skal der være sådan en klausul. Det vil sige... Fodboldkontrakt. Nej, oprigtigt. Jeg mener Ja. det faktisk. En klausul, der siger, hvis du bliver skilt inden for det første år, så skulle der sådan noget 40% tilbage. Fra brylluppet, fra tøjet, maden, Sindssygt. det der. Ja. Men hvis det er 2 år, så er det 20%, og så trækker vi det ned 10%. Du skal have noget, bror. Meget kontroversielt. Ja, men det kunne være sindssygt. Det er jo det kunne fedt, faktisk jo. være sindssygt. Bror, hvis du ligger et bryllup, der koster, lad os sige, 200.000, bare, du ved, alt i bryllupslokalet, og der er en ring, lad os sige, det koster 60k. Du skal have lejlighed. Lejligheden, der skal have inventar.
Du skal til bryllupsrejse. Ja. Og så bliver du skilt 3 uger senere. Men det Du kommer har også... brugt 450.000 fra lige men, pludselig. men igen, det kommer også an på, hvor man står i sit eget liv som mand. Ja. Lad os bare sige, at du havde økonomien til det. For eksempel, du ved, nu har jeg min egen lejlighed. Ja. Du ved, så den del med, at man skal have en lejlighed sammen og sådan noget, den skal vi ikke over, fordi den har jeg allerede. Men lad os sige, at hun ikke vil bo der, Det hvor er du bor. også det. Så sælger vi bare, og så har vi penge til at købe en ny. Jamen lad os sige, at der, hvor du skal købe en ny, at det er dyrere. Ja. Og så lægger du ekstra penge oveni. Så har du stadigvæk tabt det jo. Nej, fordi det overskud, jeg får for, lad os sige, den lejlighed, jeg sælger. Ja. Det overskud, jeg får derfra, det skyder ind i den nye bolig. Ja. Lad os sige, at vi bliver skilt efter et halvt år. Ja. Så sælger vi den bolig, og så 50-50. 50-50. Men det er jo din bolig jo. Ja, Hvorfor skulle du så give en 50-50? fordi det siger lovgivning, ven. Hvad mindre der er en ægte pagtsaftale jo. Med mindre der er en ægte pagtsaftale. Ja. Men- Og gør du den? Jeg vil ikke lave den, nej. Mener du det? Nej, fordi jeg havde forventning om, at hvis jeg gifter mig med en kvinde, Ja, men- så skal vi være sammen Du resten skal af også livet. være klog jo, bror. Retroperspektiv. Ja, men det forhold er allerede sat til ikke at lykkes, hvis man laver sådan en klausul om, at hvis vi Nej. bliver, hvis dit, hvis dat, fordi så, du sætter allerede tankerne op i hovedet, bro. Det er faktisk rigtigt. At så, okay, hvis vi bliver skilt, så du ved allerede ordet med skilt, det er allerede nævnt Ja. ind i forholdet. Og det er også nemt at tage en beslutning. Og så- Nej, det er det sgu da ikke, bro. Det er jo bare en forventningsafstemning, du laver jo. Der alt kan ske i verden. Jo. Ligesom Selvfølgelig du kan jo. blive kørt ned af en bil her. Lige Der præcis. regner du ikke med jo. Nej. Forstår du? Men du har da din... Men vi har lavet forventningsafstemning ved at blive gift, jo. Ja, altså jeg ville gerne lave en ægte pagtsaftale, Mm. hvis det var mig Okay. personligt. Men jeg tror, det bliver svært at få den indført. Hvorfor? Fordi hvis du puller op til en pige, du ved, og så siger til en sådan, jeg elsker dig, men du skal lige skrive under på det her. Jamen, det tænk, er hvis hun er altid det, der rigere end mænd, mig. der fucker op. Men bro, tænk, hvis hun er rigere end mig. Ja, Hvad så? Jamen, så er det bare en del af det, jo. Det er bare sur, bid i det sure æble. Men det, jeg tænkte på, det var for eksempel, at der er jo nogle kvinder, de tilbyder jo at spare op sammen og sådan noget. Mm. Har I hørt om det? Ja, ja. ja. Og det er guld værd. Det er guld værd, især når du ved, når man kan finde kvinder, der er sådan lidt på den samme båd, altså kan følge mændene, eller bare ikke er urealistisk med sine forventninger, så 100% det er en keeper, hvis du kan følge mig, du ved. Ja. Fordi der er nogle kvinder, de stiller bare de der krav der, med, jeg skal have en kæmpe lejlighed inde i byen, jeg skal have den her bil, jeg skal have så mange med hitte, jeg skal have dit, jeg skal have dat, du ved. Det kan godt være, at man elsker en kvinde, men hvis man ikke kan forsørge hende med det, det er jo fucked up, livet sagt. Det er sørgeligt. Og hvis du så finder en, der er stik modsat af det, en du kan arbejde sammen med, for eksempel en, der går på kompromis. Lad os sige, at hun gerne vil have et stort bryllup. Okay? Så siger jeg har ikke råd til det. Så siger hun, okay, fint, men jeg vil stadig gerne giftes med dig, men så er det mindste, lad os, du ved, hvad ved jeg, blive forlovet, flytte ind sammen, og så kan vi måske holde brylluppet om 2 år. Præcis. Kan du følge mig, du ved? Det er et kompromis, og Men- det der, det er guld værd. Men jeg tror, udfordringen her, lad os nu bare sige, at kvinden sagde til dig, at det vil hun gerne, men hun blev informeret af de andre bryllupper, hun har været til. Ja, det er så et Så problem. har hun været til bryllup A, kvinden, den var stor, gigantisk flot. Hendes anden veninde, gigantisk flot. Hendes mor måske er en, der er inviteret til alle de her bryllupper, hvor hendes veninders døtre var der. Så ville hun måske tænke, at min døtter ikke det værd. Datter ikke det værd, eksempelvis. Men igen, alt det der ikke, det er svært at tage udgangspunkt i andres bryllup, fordi du ved ikke, om de er gået i gæld for at holde det bryllup, om de har gjort dit, om de har gjort dat. Men Så det er jo bare emotionelle, bror. Ja, men det er der, man skal tale, du ved, nogle gange, når det kommer til økonomi, ikke? Man skal glemme sine følelser, man skal tale fornuft. Ja. Der er mange, du ved, også de ser på Instagram, folk de hygger, de er på ferie, dit, dat, så de lever en forestilling i, at andre har det pissegodt, og de selv har det dårligt. Og det er det samme med bryllupper, at de ser stort, men de ved måske ikke, de har taget et banklån på 200.000. Men prøv, jeg skal ikke gøre dit, jeg skal ikke gøre det. Ja, men Sofie gjorde det der. Er jeg ikke lige så god som Sofie? Du skal holde fast i dine værdier. Lige præcis. Det er du forventningsafstemmet til at starte med. Ja. Så kan der godt komme nogle deviations her og der, hvis du kan følge mig, du ved. Men det er jo en del af det, som du også siger. Du kan ikke vide, om du bliver kørt over i morgen. Du kan heller ikke vide, om der sker et eller andet, du ved. Noget, du ikke forventer. Men sæt en plan, en kurs fra starten af. Ja. Og hvis du afviger, eller hun afviger, så kan man snakke sammen om det, så vidt som muligt. Ja, men det er også derfor, jeg altid siger, at det er vigtigt, at man er klar til at blive gift. Selvom der er mange, der siger, at man bare skal giftes, du ved, mens man er ung og sådan ting. Men det er vigtigt, at man kender sig selv og kender sine grænser, og at man er udviklet som mand.
så man kan håndtere problemer, men ikke bare løbe væk fra problemer. Og vigtigst af alt, man ved, hvad man vil have. Præcis, præcis. Og det samme gælder for kvinder. De også ved, hvad de vil have. Hos deres partner. Jamen, med det sagt, så tænker jeg, at vi runder kapitlet af og runder det her afsnit af. Hvad tænker I? Jeg har en sidste ting at sige. Ja. Hvad skal der ske? Hvad skal der ske? Hey, Tak for i dag alle sammen. Hej hej.